Jeg kommer fra Aarhus, og jeg er 26 år gammel. I januar der færdiggjorde jeg mit studie som fysioterapeut, og efterfølgende havde jeg helt vildt meget lyst til at komme ud og rejse, samtidig med at jeg gerne ville have noget erfaring inden for faget. Så da jeg fandt Projects Abroad på internettet, så vidste jeg med det samme, at det var den perfekte kombination for de to ting. Hej, mit navn det er Natasha. Jeg er 23 år, og jeg kommer fra København. Jeg har startet med at fortælle en lille smule om stedet her, hvor jeg arbejder. Det er et sted, hvor der er forskellige afdelinger. Der er både en afdeling for folk, som har amputationer, specielt benamputationer, så hvor det blandt andet er på grund af måske sygdomme, eller der er også nogle, hvor det er på grund af landminer. Så det er ligesom den ene afdeling, hvor jeg er med af tiden, og ellers så er der et mere dagcenter, hvor patienterne kommer hver dag. Vi har rigtig mange børn, hvor det er børn med torticus, hvilket er halsmusklerne, der er lidt stramme. Så har vi forskellige handicappede børn i form af hjerneskader, det var der en del af, og så er der nogle muskuloskeletale problematikker også. Det er den anden del af centret. Derudover så laver centret selv deres egen skinner til forskellige problematikker, og de laver kørestole. Det er sådan en daglig dag, vi har på stedet, at børnene kommer ned, og vi træner med dem. Ja, det tror jeg så nogenlunde. Det der har været fordelen her, er, at jeg selv kan skifte en lille smule rundt mellem de forskellige afdelinger, så jeg får set det hele. Og min almindelige dagligdag, den er, at jeg møder klokken 8 om morgenen, og er her til frokost, så jeg tager hjem klokken 12:30, tager hjem og spiser frokost i lejligheden med de andre frivillige. Tager jeg på arbejde igen, så jeg er her klokken 2, og er her til klokken 5. Hvis jeg skal fortælle, hvad der har været den bedste oplevelse, jeg har haft, mens jeg har været her i nu snart 2 måneder, så vil jeg sige, at der er mange ting. Det har været helt fantastisk at møde de andre frivillige, som kommer fra rundt omkring i hele verden. Og de sociale arrangementer, vi har haft her i lejligheden sammen, både som arrangeret af folk fra Projects Abroad, men også ting, vi selv har gjort. For eksempel at tage på weekendture til Siem Reap eller Chattanooga i weekenderne. Det har været super, at vi har haft tid til at gøre de ting også. Og hvis jeg skal fortælle om en specifik episode, så har et af højdepunkterne helt klart været, da vi fik en af de små drenge på 3 år, der havde problemer med at gå, fik vi ham til at tage sin første skridt. Det var virkelig en stor oplevelse, at man var med til at se fremskridt på den måde. Og så er det med at komme med en masse initiativ selv, fordi folk er meget åbne og villige til at tage imod, men man er nødt til at komme med ting selv. Derimod så synes jeg, at samtidig med det har været den største udfordring, så er der også meget det ved at have den her form for patienter, det med at se udvikling i, hvor stor tillid folk får, både til en som rådgiver, men også hvor stor tillid forældrene nogle gange har til en, at de bare kommer og giver en deres børn, og så man sidder med et spædbarn i armene og bare får ansvaret for at behandle, og de nogle gange egentlig har mere tiltro til mig, end de har til alle de andre ansatte, selvom de andre ansatte arbejder med det dagligt. Det er utrolig overvældende, og på mange måder også utrolig givende at se den store respekt, der er for en. Og bare det at være her og arbejde så meget med så små børn, som jeg ikke har arbejdet med før, har været meget lærerigt. Så det synes jeg, jeg har fået rigtig meget ud af.